Hvad så det alt sammen, og velkommen til noget mere prison inden fra Freaky Will sammen med Saki. Og vi sidder fanget på anden dagen. Det er jo super nederen. Det er slet ikke godt, men der er forbedringer siden sidst. Det er der. For i slutningen sidste episode, så spurgte vi, om der var nogen af jer, der havde et bandenavn. Og der var mange forslag. Og rigtig mange. Rigtig mange, ja. Og mange af forslagene var hen imod det her, de skudsikre. Vi er lidt skudsikre. Bam. Ja, der er der nogen, der er fra Vestegnen her, tror jeg, der er nok lige. Ja, det tror jeg, hvis nok lige vi er. Det er også, hvis man er i tvivl om, hvad det er. Ja. Ja. Men vi sidder fængslet igen, og der er simpelthen sket det, at vi har arbejdet en lille smule siden sidst. Man skulle ikke tro det, men vi har ikke ligget på den lade side. Det har vi altså ikke. Jeg har brugt lidt penge siden sidst med det for at få længe siden. Det skal man altså også passe på med. Jeg har købt en bande. Ja, men vi er altså ikke kommet meget mere tæt på de 50.000. Jeg har næsten 7.000. Okay, så du kom meget med til bold, det er fint. Bare kæmpe dig ud af fængslet uden dine altså, gode hvis ven. Du kigger ind i den her celle, så er der ikke rigtig nogen seng, så jeg ikke rigtig kunne sove. Så jeg har bare været ude og mine en masse og arbejde hele natten? Ja, jeg laver ikke andet. Nej, det er det. Men det er jo simpelthen også det, vi skal starte med lige at komme i gang med lidt mere arbejde. Det er jo en ny dag. Ja. Dag nummer 2. Ja, det er egentlig meget rart. Så lad os da lige for lettet rumpette, og så kom ud. Det tror jeg nok lige. Der er nogen, der vælger at slå på mig. Jeg skal lige over købe en skovl. Ja, det kan også godt være, at de skal have et par ting. Jeg ved ikke lige, hvor meget. Jeg skal have noget mere mad i hvert fald. Ja. Det var jeg nok i særlig lang tid. Jeg fik et stykke kylling tidligere, men jeg ved ikke, hvor det blev. Jeg tror, jeg spiste det. Kan vi også få mad ind i den der ting ned? Eller er det bare hævet? Nej, det er hævet, man køber det. Man kan kun få melon. Ja, det er ret irriterende. Det er dårligt at spise, det her koba. Vi burde virkelig spise som konger, men det gør vi virkelig ikke. Overhovedet ikke. Det kommer vi til på et eller andet tidspunkt. Forhåbentlig. Jeg køber 2 skovle. Så har jeg 4. Det må være rigeligt. Ja, jeg har også lige købt 4. Men jeg har ikke nogen iron pickaxe. Kan man få det egentlig? Nej. Nå, køber lige noget mere mad. Skal vi sprinte hen til min? Lad os håbe på det bedste. Hvor mange gange tror du, vi dør under det her? 16,5. Det tror jeg er meget godt. Okay, jeg synes, vi skal i gang igen. Hej ho, hej ho. Hej ho. Vi er til minen. Go. Løber. Løber. Det skal nok. Det bliver en klassiker, Koba. Den skal vi nok blive gode til. Hvis der er nogen, der kunne tænke jer lige at autotune den melodi lidt, så er I mere end velkomne til det. Ja, så god er den jo. Nej. Så, ikke, så god skal den laves. Den skal laves rigtig god. Men vi går herind igen i i den dejlige chemist mine herinde. Ja, vi er jo meget heldige at kunne mine en masse dirt. Vi laver alt det dirt i arbejde. Det tror jeg også nok lige. Nogen skal jo gøre det. Ja. Og så er det simpelthen bare herover igen og slide. Og slæbe. Dagen lang. Det er... Og natten med. Det er simpelthen det, man gør, når man er i fængsel. Der skal man altså ikke ende, drenge. Hvad er der galt, Saki? De har taget mine ting. Alle dine ting. Helt alt det, vi har stået og arbejdet for. Jeg kom hen mod cellen her, og så kommer der bare nogle af de store drenge. Prøv at se, de står derude alle sammen. Og så begyndte de bare at slå på mig og sagde, giv mig alle dine ting, og giv mig alt, hvad du ejer, og sådan nogle ting. Det kan og de da ikke være bekendt. Nu har jeg en torch. Det er det eneste. Jeg synes, vi skal gøre sådan her. Sådan. Bum, bum. Gå så væk. Ja. Se, det virkede. Der fik du den. Du vil have nogle af mine ting. Jeg vil rigtig gerne have nogle af dine ting, fordi du har alle pengene. Og det er lidt uheldigt, at jeg skulle dø med alt, hvad jeg ejede for hele den arbejdsdag der. Ja, det er lidt trist faktisk. Jeg går lige lidt længere væk, så det er, at... Du ikke samler alle sammen op igen. Det ville være dejligt. Men nej, vi skal hen og sælge det her, og så skal vi... Jeg vil bare lige sige, nu har du alle mine ting, så hvis du dør igen, så mister vi alt. Du har ikke noget tillid. Nej, jeg har ikke noget tillid. Nej, men det skal bare ikke ske, at vi skal hen og tjene en masse penge på det her, og så skal vi op til B, vi skal op til Versinger, vi skal op til L, vi skal op til vores venner, i stedet for alle kammerater. De her... Ja, i stedet for alle de her nar. Ja, der de gav mig en pickaxe. Okay, tror du, hvis du nu løber først, fordi, nej, der skal jeg løbe først. Du løber sgu først. Jeg er løbet, jeg er i løbetid. Okay, jeg er med. Ah, god, oj, der er en vagt, hyvha. Ole, han er savior. Det var vigtigt. Ej, så Anders Sand kommer og slår på mig. Er du overlevet? Ja, heldigvis da.
Kom så, Saki. Yes. Sådan der, Kova. Succesoplevelse. Så skal vi ind og sælge. Selvom Anders Sand prøvede at mobbe alle mine ting ud af mig. Hvad er det her, man sælger? Nej, det er ikke. Jo, det er dødt. Jo ja, jeg har kun lidt kul. Okay, nu skal jeg se. Øj, pengene de ruller ind på kontoen, Kova. Det her det er virkelig dejligt. Nu er jeg sat med i business igen. Jeg har næsten 7.000. Okay, jeg er ikke så meget i business, er jeg slet ikke. Jeg har 6.000. Ja, men du kommer nej, det har jeg ikke. Jeg har 2.600. Come on, sælg hjernet. Spænding. Hvor meget har du nu? Jeg har en mistet forbindelse, måske. Og så blev der bare droppet pickaxes. Sådan er jeg fik solgt det, tror jeg. Alt sammen. Ja, jeg har solgt alt sammen. Jeg har 3.800. Nej, 4.200. Det er jo meget godt. Det er ikke nok. Så er vi et skridt nærmere B. Er du klar, hvor mange dage det kommer til at tage, hvis der vi skal stå og mine, og så sælge? Vi kommer aldrig op til Værsinger og vores venner. Kova? Hvad? Jeg har tænkt lidt over det der med pengene, ikke? Ja. Jeg har fået en ret god idé. Hvad den? Jeg snakker med nogle af de andre herude foran min dør. Nogle af dem, der ikke vil slå mig ihjel. Det er der ikke så mange af. Men jeg snakker med nogle af dem, og de siger, at der er sådan noget danske spilagtigt noget herinde. Det lyder interessant. Det lyder ikke dumt. Skal vi prøve det? Ja, måske. Ved du, hvor altså, det ligger? Det ligger inde i midten et eller andet sted, og jeg kan allerede sige, at jeg har aldrig rigtig haft held med gambling. Men jeg tænker, at det skal blive nok blive meget dumt. Lad os prøve lykken. Vi skal bruge 50.000, ikke? Jo. Og jeg har 4 lige nu. Det er hurtig hovedregning, er det ikke nok? Det var hurtig hovedregning. Jeg ved det godt, jeg gør hvad jeg kan, Kova. Så ja, du skal skynde dig herhen, ellers så bliver man slappet ihjel. Men altså, så er der på Letshoppen, han er herover, skal man så ud og købe det? Nej, man kan købe det herhen. Okay, de koster altså 750 stykket. Au. Okay, er du klar? Vi køber en diamond. Hvor køber man den, siger du? Du skal bare klikke på ham. Nå, klik på ham. Ah, sådan der. Der står nogen i vejen. Det var nok mig. Okay, en diamond, siger du? Ja. Åh, jeg fik lige en jernhjelm. Okay, jeg køber to. Jeg har lykken, Kora. Okay, jeg køber også to så. Ja. Okay, så man skal bare herhen til. Hvis du venstreklikker, så kan du se, hvor meget drop chance der er på de her forskellige. Ah, 35.000, 0,25%. Altså, det lad mig sige det sådan. Jeg føler mig heldig. Jeg lige, det gør jeg også, men jeg er lige smidt den på let i maskinen. Ret enig om. Og har du gjort det? Ja. Hvad fik du? 100. 100? Nej, jeg kunne vi slet ikke tjene vores penge hjem, jo. Nej, det var faktisk rimelig kæmpestort selvmål. Okay, jeg har også smidt en ind. Kom nu! Nej! Så går den væk fra Diamond! Jamen, det er jo ændret af, vi skal have. Yes, den sluttede på Diamond. Var det ikke godt? Jo, hvad fik du så? 650. Det er jo næsten nok. Altså, det er ikke 50.000 kroner. Nej, jeg prøver igen. Okay, kom så. Go Kova. Vi ved, du kan. Du jeg fik guld. Nej, det er dårligt, er det ikke det? 450. Det kan overhovedet ikke betale sig, det her. Okay, emerald eller drageægget, det er det, vi skal have. Så skal vi bare købe nogle flere? Jeg ved ikke, om vi bare skal satse alle vores penge på det her. Det synes jeg. Men Kova, vi spiller alle vores penge væk, alt det vi har tjent. Vi kommer bare til at skulle være her i længere tid. Nej, jeg fik kun jern, Kova. Hvad? Jeg fik kun jern. Jeg prøver lykken igen, Saki. Fint. Jeg prøver også lykken. Jeg tror på mig selv den her gang. Nu må jeg heldet med mig. Jeg har ikke været dårlig så mange gange i træk. Jeg var dårlig igen. Okay, jeg prøver nu, Kova. Okay. Kom så. Ønsk mig held og lykke. Held og lykke. Nej, det blev jern igen, Kova. Jeg var lige så tæt på for M. Altså, lad mig sige det sådan. Jeg har kun mistet næsten 3.000 indtil videre. Men det. Jeg fik guld! Yay! Det er en dårlig kurve, det er slet ikke også det her. Kom nu, vi skal have det drageæg, så vi kan komme ud derfra. Jeg har faktisk endnu ikke set det herinde. Kom nu. Jeg fik emerald. Nej, jeg fik guld. Jeg fik lige 1.900. Så jeg har faktisk kun mistet 300 indtil videre. Jamen, det er jo ikke. Vi skal bruge det drageæg, Kova. Ja, men jeg fik lige guld igen. Så jeg fik diamond, det er plus, er det ikke det? Altså, jeg vil bare sige, at so far, så har jeg tjent 200 dollars herinde. Det har jeg slet ikke gået. Det har jeg. Taber bare endnu flere penge. Jamen, så må du sejle din egen sø. Okay, jeg fik diamond igen.
Ja, er Diamond overhovedet plus? Det er 650. De koster 750. Nej, hvorfor jeg mister penge hele tiden? Altså, jeg har vundet penge, så... Godt. Nu må jeg have heldet med mig. Jeg har købt 4 mere. Jeg har brugt alle mine penge, går. Jeg har lige fået guld på let. Jeg er en fattig mand nu. Lad os se, hvad jeg kan vinde på den her. Jeg får kun jern. Jeg fik lige $350 på det. Det er så dumt det her. Vi tjener ingen penge på det. Jo, jeg har da tjent masser. Jamen, jeg har tjent 500. Okay, fint. Så er der nogen af os, der er heldige her i livet. Kom nu med det dragæg. Altså, jeg får gratis disk eller poletter. Okay, Emerald. Okay, Kova, jeg er broke. Næsten. Jeg har kun 1900 tilbage. Kun? Ja. Altså, jeg prøver lige lykken igen med de her. Er guld det samme som diamond, eller er de billigere? De er billigere, du vinder heller ikke det samme. Ah, okay. Altså, jeg vandt lige 450. Og altså, jern, det er den helt klart billigste herovre. Ja, men jeg tror heller ikke, at du vinder så meget på dem. Jeg har noget armor nu, det er ret dejligt. Så kan jeg holde mig lidt i live. Altså, jeg er jo... Okay, jeg har 1900 tilbage. Skal jeg satse igen? Det synes jeg. Og jeg fik en guld på lidt. Det var dejligt. Nu sagde jeg, at jeg gambler. Kom nu. Kom nu. Vi skal lige have et lykke over, Kova. Kom nu. Har vi noget lykke et eller andet? Jeg kan stå og hæppe lidt på dig ved at sige... Okay, kom så. Go Saki. Go Saki. Vi ved, du kan. Du er Superman. Go Saki. Hjælp det. Ja, nej. Yeah, diamond, så nej, ikke rigtigt. Om det er da bedre end ingenting. Det er nemlig rigtigt. Det havde også været virkelig uheldigt, hvis jeg havde fået ingenting. Men det er et jern. Det er bedre end jern. Altså, jeg er jo oppe på næsten 9, eller jeg er oppe på over 9000 nu. Så, tjener du på det her? Ja. Du, jeg er i fængsel med ham den heldige. Men lad mig sige det sådan, jeg blev også ligesom sat ind for noget svindleri, så det kan måske have noget at gøre med det. Du er blevet smidt herind på grund af, at du har svindlet lidt på casino. Jeg er for heldig i spil, simpelthen. Bare bandet på samtlige af byens casinoer. Ja, jeg vandt lige 1200 mere. Åh, dang. Jeg er oppe på 10.000. Du er en god en at have med på holdet, altså. Jeg er oppe på 10.000. Okay, bror, alt dit held, det har inspireret mig. Det tror jeg gerne. Køb på letter for de sidste. Du køber 3 mere. Jeg har $185 tilbage. Jeg kan ikke betale min fængselscelle. Det er ikke så godt. Nej, det er nemlig ikke særlig godt. Hvor mange dage har du tilbage da? Det ved jeg ikke. Jeg fik guld. Jeg tror slet ikke, det her det er vejen frem. Altså, jeg har klaret det meget godt. Jamen, der må være andre. Vi skal nok bare kun have dig til at spille. Fordi ja. Det fungerer ikke, når jeg gør det. Jeg har lige fået jern 3 gange i træk. Hvor meget har du mistet i alt? Kuba, det snakker vi ikke om. Nu kører jeg ind til, og så vinder jeg det hele igen. Det stemmer jeg for. Præcis. Kom så. Jeg prøver lige en guld på lidt mere. Jeg får mere jern, Kuba. Det er godt. Ja, okay. Så hvad kan jeg så købe? Så kan jeg købe... Jeg kan købe noget jern. Og jeg fik lige en diamond. Det er lækkert. Kom så. Altså, jeg er oppe på næsten 11.000 nu. Altså, jeg er oppe på 500. 900 er jeg på nu. Kova, det går ned og bakke for at sange i gaming. Altså, jeg har lige fået en diamond polet mere, tror jeg. Nej, iron. Okay, jeg tror det var diamond. Okay, her der fik jeg emerald. Det er godt, men det var hen i... Ja, i iron, ikke? Ja, den dårlige. Jeg fik også lige emerald. Det er 650, så det... Jeg klæder ikke. Jeg ved ikke rigtig, om... Det er som om, du er meget bedre her, end du er i minen, men det er ikke rigtig mig. Jeg synes ellers, at du gør det meget godt. Du har kun mistet 4.000 eller sådan noget på det. Jeg har mistet alle mine penge, Kova. Okay, skal jeg vinde dem igen nu? Det ville da være en start. Okay, nu vinder jeg dem igen. Altså, du må ligesom min gode ven lige sige, hvis det her bliver for gambling-afhængig her, ikke? Nej, du er ikke afhængig. Du har bare et lille problem. Jeg er bare uheldig. Nej, men du har et lille problem, men du er ikke afhængig. Er det rigtigt? Det er ikke værre end at du kan stoppe til hver en tid, vel?
Det er rigtigt, jeg kan stoppe lige så snart jeg har lyst. Jeg skal bare lige have spillet mere. Nej, lige så snart du ikke har flere penge. Godt, nu er jeg fattig igen. Jeg har stadig råd til en disk. Jeg har ikke, lyst til at... Altså, jeg tror, min taktik, ikke, det består i, at jeg stiller mig over i hjørnet og venter på, at folk kaster mig en disk. Se, det er også smart. Men det er fordi, du er så god venner med alle de andre indsatte herinde. Det er altså ikke endnu. Godt, jeg køber en disk mere. Kom nu, drageæg. Fik du et drageæg? Jeg fik jern. Det er jo næsten det samme. Det jeg føler mig heldig. Jeg har 335 lige nu. Ah, Kova, Kova, Kova. Jeg kommer aldrig op i B, jo. Nej. Jeg får aldrig værsing og Elien at se igen. Nå. Du vil ikke være så hård ved dig selv. Jo. Nej, jeg synes, du gør det godt. Jeg gør det rigtig dårligt. Altså, jeg er næsten oppe på 12.000. Du scorer bare ud. Ja, jeg fik en guldbullet. Sådan, Kova. Sådan, nu er heldet der. Det stemmer jeg for. Jeg fik diamond. Det kan godt være, at vi måske skulle holde en pause med det her for i dag. Jeg ved ikke... Skal vi prøve vores det sidste held, måske? Eller? Jeg har lige en... Nej, jeg har ikke en sidste pullet. Jeg tror, altså, jeg kan købe en til. Skal jeg købe en sidste? Det synes jeg... Altså, der er chance for et jackpot. Okay, jeg har $15 tilbage nu. $35 tilbage. Jeg kan ikke regne. Altså, der er jo chance for jackpot, kan man sige. Jeg fik jern. Jeg fik mere jern. Jeg fik mere jern! Det er da godt. Gider ikke at lære jern. Jeg vil hjem. Jeg vil tilbage til cellen. Jeg tror bare, jeg vil grave mig ud herfra. Altså bare arbejde i minen. Dag ud, dag ind. Stille og roligt, men sikkert komme op i B. Jeg tror virkelig ikke, det her er vejen frem. Jeg tror, de tager røven på vores skole med det, jeg kan sige. Det tror jeg også, de gør. Altså, jeg har lige vundet lidt flere penge, kan man sige. Men, de tager selvfølgelig røven på os. Du er så heldig. Jeg fik lige... hvad fik jeg? 450 mere. Bliver dit held ved med at bare gå derudad? Jamen, altså, min hemmelighed er, at jeg bruger ikke penge på det. Jeg er bare gode venner med folk, som så giver mig nogle poletter, som jeg sætter rigtig stor pris på. Folk, I må gerne lige være gode venner med mig også. Ikke kun ham, den røde dernede. Okay. Så er vi lige pludselig fjender, eller hvad? Nej, vi er gode venner, Kåre. Især jamen, når du har flere penge end mig. Specielt når jeg har flere penge, okay, super. Jeg har ikke flere poletter, Kåre. Jeg overvejer bare at gå tilbage og bare græde mig selv i søvn. Skal vi gå over i mig selv og græde af glæde og ulykke, eller? Jeg ved ikke. Jeg tror lige, jeg tager en tur forbi minen, inden da vi tager tilbage til cellerne, måske. Men vi kan godt mødes i din celle om lidt, hvis det. Det synes jeg. Okay. Og jeg fik den sidste polet! Nu, Kåre, så! Nu er der jackpot! Så er der fornyet optimisme. Kom nu. Jeg fik guld. Godt. Det der er godt, fordi jeg går ind og graver i den mine nu. Og så gider jeg aldrig det her igen. Nå. Jeg synes ellers det gik meget godt. Ja, vi ses om snart. Hvordan synes du det gambling gik? Ja, sjovt. Har du styr på det? Ja, sjovt. Jeg synes, det gik meget godt. Ja, det tror jeg nok lige, du synes så. Jeg vil bare sige, at jeg er tæt på B. Tættere på benen dig i hvert fald. Ja, så du tager op til Værsing og Elien uden mig nu, eller hvad? Ja, det kunne jeg meget vel gøre. Ja, det tror jeg nok, jeg kunne. Vi ses på den anden side. Jeg kommer til at stå til at have en okay. Nej, vi skal gøre det sammen, Kova. Okay. Og vi... Det okay, så det der mining noget, det tager for lang tid. Det tager rigtig lang tid. Det der gambling, det fungerer for dig, men det er jo ikke... Det er jo ikke os alle sammen, der kan være så heldige, og det kan du nok heller ikke være i længden. Nej. Nej. Så vi skal få noget en anden måde. Hvad var det der? Ja, hvad var det, mon? De ulovlige sager der. Ja, der ligger vist lidt ulovlige sager herinde. Du har meget brød der. Uha, det er nogle af de gode sager. Ja, så godt er det der er vejen frem, Kåre. Jeg har hørt, at det tjener man altså rimelig gode skejser på herinde. Rimelig gode grunker. Rimelig gode gyser. Og andre mærkelige betegn. Rimelig gode monetas. Rimelig gode skillinger, der klinger i lommen. Rimelig gode... Jeg kan ikke finde på flere. Nej, det tror jeg, vi står så meget godt, at stoppe der. Men det er vist noget af det, vi skal arbejde os hen imod at kunne tjene kassen på. Ja, så vi skal stå og være Farmer Janitor 2. Og ja. Så du kan være det her i din celle. Og du kan være det inde i din egen. Kan være det inde i min, jeg ved ikke, hvis du kan komme derind. Det ud lige nu. Bro. Jeg har sådan en smart en, der hedder gå så væk.
Okay, prøv igen. Kom så, fyr den kort. Jeg har lige... Når du har fyret den, gå så væk. Okay, sådan der. Så var en, der døde. Ja, det fik jeg en pickaxe. Det var godt nok. Okay, jeg tager runnet nu. Jeg tog ikke runnet. Jeg snød den. Oi! Oi. Ja, okay, åbner du? Ja. Okay, du åbner. Njøn! Okay, der er min jerntør døde. Njøn! Vandt du? Eller hvad det hedder? Jeg kom i mål. Og jeg har masser af ting herover. Hvad så? Så du havde... 49 stykker brød. 49 stykker brød. Og jeg har også en... lidt mindre end det. Ja. Jeg kan godt være, jeg skal låne noget dit, før jeg får nogenlunde samme antal penge som dig. Du skal nok have dem alle sammen, for at du har nogenlunde de samme. Bro, så spiller vi ikke lige med de muskler mere, velkommen. Nej. Prøv, i næste episode, der får vi styr på det her med brødet. Det synes jeg. Vi finder lige ud af, vi får høre os lige rundt omkring, hvor det er, man lige skal hen og sælge det her. Det er jeg stadig usikker, for det er ikke hen i shoppen sammen med alt det andet. Nej, så det må vi lige... hvis I ved, hvor det er. Ja, det kan godt være, vi lige skal måske lige høre en... En kløgtig fyr. Det kan være, at en også lige skal blive venner med en af dem her. Det kan være, vi skal sende en lille føler ud med, at vi gerne vil vide. Sådan, måske lige... Det virker som om, at du var ret gode venner med dem her i casinoet, ikke? Åbenbart. Så det kan være, du lige kan tage ind med dem. Lige tage en hyggelig lille snak. Ja, det kunne være. Lige dele lidt ud af dit held, måske. Og så kan det være, at de har... til dig, jeg skulle dele ud af det. Ja, sjovt nok, måske. Nej, men så ses vi i næste episode, og så finder vi ud af det med det brød der, og pengene, og min midlertidige krise er forhåbentlig løst på det tidspunkt. Midlertidig. Sjovt. Nå. De skudsikre takker af.